Okay, nu har jeg så fået oprettet denne her normaliserede database, som vi havde over for vores Excel-ark, og jeg har oprettet en kundetabel, hvor vi har registreret vores kunder, postnummer, by. Her har jeg lige importeret den her Excel-data-ark, som vi har arbejdet med tidligere, så jeg har dem alle sammen. Og så har jeg lavet telefoner, som passer med de forskellige kunder, og e-mails, som også passer med de forskellige kunder. Nu skal vi jo så på en eller anden måde have fortalt Access, hvordan er relationerne egentlig mellem de her tabeller. Og det gør vi ved at gå over i databaseværktøjer, og så trykke på relationer. Og så kommer der sådan til at starte med bare en blank skærm frem, så vi skal lige have vist de her tabeller, som vi skal have lavet nogle relationer imellem, og så kan vi se, hvad er det for nogle tabeller, vi kan vælge imellem. Og jeg starter lige med kunder. Jeg kan lige dobbeltklikke, så kan I se, at den kommer tabellen frem her. E-mails, postnummer, by og telefoner. Luk. Så har jeg dem alle sammen her. Jeg omstrukturerer måske lidt på det her. Kunder her og postnummer her. Og så siger vi telefoner herovre på denne her side og e-mails over på denne her side. Bare sådan for at holde styr på det. Sådan som når vi skal lave relationer mellem tabellerne, så tager vi fremmednøglen på den ene tabel og trækker den hen til den primære nøgle på den anden tabel, der hvor vi gerne vil have relationerne. Og her i min telefon tabel, der har jeg jo det, der hedder kunde-ID, som er fremmednøglen over til kundetabellen. Så derfor så trækker jeg herhen til kunde-ID, og så kommer der sådan en boks op her, som siger, hvad er det lige for to felter, der skal opstå en relation imellem, og det er jo kunde-ID til kunde-ID, så det er fint. Jeg trykker opret, og så kommer relationsstrengen, kan man sige, op her. Det samme gør jeg så herover i e-mails. Jeg trækker den hen på den primære nøgle, og igen kunde-ID til kunde-ID, opret, og så har vi relationer derimellem. Men herover der har vi jo fremmednøglen, den ligger jo på kunder, det er postnummer over til den primære nøgle over på postnummer by. Så der trækker jeg fremmednøglen over på den primære nøgle, og igen det er postnummer til postnummer, og trykker opret. På den måde har vi nu fået oprettet vores relationer mellem tabellerne, og kan nu begynde at lave forespørgsler, hvor vi sådan trækker data fra dem alle sammen. Når vi nu skal lave vores første forespørgsel på tværs af tabellerne, så lukker jeg lige den her relationsview. Sådan der, så går jeg i opret, og så siger jeg så guide forespørgsel. Og vi laver bare en simpel forespørgsel og trykker OK. Og til at starte med, så vil jeg jo godt have alle mine kunder. Så jeg vil godt sige alle felterne over for kundetabellen. Og så har jeg postnummer her markeret, så vil jeg egentlig også godt lige have byen med. Så det hiver jeg også lige ind over for tabellen postnummer by. Og så vil vi godt lige have e-mail, og der vælger jeg bare selve e-mailen. Jeg er egentlig ligeglad med at se e-mail-idéet, så det trækker jeg ind, og så siger jeg, at vi skal også lige have deres telefon. Så den trækker vi også lige ind, og jeg vælger telefon her, og søger der. Og så har jeg kunde-ID, virksomhedsnavn, postnummer, by, e-mail og telefon. Det var det, jeg ville have. Og så siger jeg, ja, det er fint, og så siger jeg udfør. Og så kan vi se, så har vi fået mixet vores data, kan man sige. Vi har fået udtrukket de data, vi har lyst til. Og hvis I lægger mærke til, så har vi faktisk to linjer, hver gang at her har vi to forskellige telefonnumre, så derfor er det sat op i to linjer. Her har vi samme telefonnummer, men to forskellige mails, så derfor så fylder de to linjer, og lige sådan med sten og grus her, også to linjer, men tagmanden har kun det ene. Men der er et eller andet her, som er lidt galt, kan vi godt se, fordi at så vidt vi husker, så var der jo rent faktisk nogle af vores kunder, som ikke havde hverken det ene eller det andet, altså hverken e-mail eller telefon. Men det kan vi sådan ikke umiddelbart se her. Her ser det jo ud som om, at alle vores kunder har en e-mail. Og det har noget at gøre med den måde,
de forskellige tabeller er blevet joinet på, altså sammensat i relationerne på, når vi henter de her data, og det skal vi lige ind og have rettet. Så derfor så er vi lige nødt til at gå over i designvisning, og der skal vi lige hjem, og så designvisning, bum, sådan der. Og så heroppe kan vi jo se, hvad det er for nogle, tabeller, vi har udtrukket data fra, og hvordan de er relateret. Men da vi er nødt til at sådan ligesom kigge lidt på, hvordan de er joinet eller sammensat. Så hvis vi lige tager den første her med imellem kunder og telefoner, og dobbeltklikker på relationen, så kan vi se hernede, at der står medtag kun rækker, hvor de join-forbundne felter fra begge tabeller er ens. Men vi har jo nogle af tabellerne, hvor det er ikke alle sammen, der har en telefonnummer, så derfor eksisterer den kunde ikke i den. Så det er vi nødt til at lave en lille smule om på. Hvis vi kigger på den næste her, så står der medtag alle poster for kunder, og kun de poster for telefoner, hvor de join-forbundne er ens. Den prøver vi at vælge, det er det man kalder en left join, og siger OK. Og det samme gør vi, ændrer sig lidt her, kan vi se pilen, kommer ligesom en pil over til. Vi gør det samme med e-mails, fordi her står der også, kun hvis de har en e-mail, så kommer de med. Her vil vi godt have, at alle posterne for kunder, uanset om de har en e-mail eller ej, kommer med i vores forespørgsel, så der sætter vi i den i midten også og trykker OK. Nu kan vi så prøve at sige kør, og så her kan vi nu se, at nu har vi lige pludselig tagmanden for Nørre Alslev med, selvom han ikke har en e-mailadresse eller han ikke har en telefon. Og lige sådan så har vi Port AS, som jo ikke havde nogen e-mailadresse, men 2 forskellige telefonnumre. De kom lige pludselig også med i vores forespørgsel. Yes, så sådan ændrer man det, så vi går fra at være en inner join til at være en left join, så vi er sikre på, at alle de felter eller alle de rækker poster, som vi har i kundertabellen, kommer med, uanset om de har tilhørende e-mail eller telefon. Okay, så nu kan det jo så godt være sådan en lille smule uoverskueligt på den her måde at finde frem til, hvad er folks kunde eller e-mailadresse eller telefonnummer på de forskellige, når vi sådan skal finde det frem. Og vi kunne selvfølgelig godt gå ned og så sige, jamen nu redigerer vi lige den her forespørgsel en lille smule, og så kan vi sige, at vi vil kun se det fra kunde nummer 1 for eksempel, og så sige kør. Og så får vi kun vores, altså de data, der er på vores kunde nummer 1. Men det er sådan lidt, at vi sådan skal gå ind og ændre i vores forespørgsel hver gang. Det bliver sådan lidt besværligt. Jeg går lige hen og fjerner det kriterie med det samme, og så vi lige får en generel forespørgsel her over alle vores kunder. Det jeg tænker, vi hellere skulle gøre måske, det var, at vi fik sådan en overskuelig formular, både til at oprette nye kunder og tilhørende e-mails og telefonnumre, men også ligesom kunne overskue de forskellige kunder og hvad de har af kontaktdata. Og til det, der skal vi lave en ny formular med tilhørende underformularer til de forskellige både e-mail og telefon. Til at starte med, så siger vi opret, og så laver vi guiden formular. Ups, jeg skal lige have gemt den her. Jeg vil gerne gemme den. Jeps, tak. Og her vil jeg ikke bruge min forespørgsel, men jeg starter med at sådan opbygge mit formular igen, og jeg starter med kunder, for det er jo kunder, der er den primære tabel her. Så jeg laver en der kunder, og så vil jeg egentlig godt lige have tabellen postnummer by med, og den smider vi ind efter den her. Yes. Så har vi ligesom vores grundformular. Og siger næste, og jeg vil godt bare have vist den efter kunder. Ja, det er fint. Enkelt kolonne, fint. Og så lad os da bare se, hvordan den kommer til at se ud. Her kan vi jo se, at her har vi alle vores forskellige kunder. Vi har kunde-ID, virksomhedsnavn, postnummer og by, der er tilhørende. Og så hernede kan jeg kan se, at jeg har 6 kunder i det hele. Og jeg kan sådan skifte imellem posterne. Og eventuelt lave ændringer, hvis det er det, jeg vil. Men jeg vil jo egentlig også godt have de her telefonnumre ind.
så jeg kan se, hvad er det egentlig for et telefonnummer, slagteren har i Vordingborg. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil gå over i designvisning på mit formular. Og så kan vi se, så får vi det her. Det er meget Microsoft, kan man sige, men det er sådan lidt kringlet at sidde og, og, og pille lidt med det her, men man kan sådan forstørre den her formular, så vi har lidt mere plads at gøre godt med. Og så heroppe er der alle de ting, som vi kan sætte ind. Og hvis vi sådan lige laver drop down her, så kan vi se, at der er noget, der hedder en underformular / underrapport. Og det vil sige, at her kan vi sætte en ny formular ind under denne her formular. Så jeg klikker her, og så kan vi se, at der kommer en lille pil, hvor jeg vil placere den. Og jeg vil, tror jeg, placere den her. Og så, lad os se en gang, anvend eksisterende tabeller og forspørgsel. Ja, næste. Og så vil jeg godt fra e-mails, ja, og jeg vil godt bare kunne se e-mailadressen. Yes, og så næste. Og så vis e-mail for hver post ved henhold af kunde-ID. Her viser den mig, hvordan vil den hente det, og den vil bruge kunde-ID, og det er jo egentlig fint. Det har den selv regnet ud, at det er det, som vi skal bruge. Og så siger jeg næste. Og så laver den så en underformular herover. Den hedder e-mails underformular. Jamen det er fint. Udfør. Og så kan vi så se her, at vi har, her er det lidt svært at se, men hvis vi lige prøver at gå over i visning, jamen så kan vi se, at den første kunde her, Port AS, han har ikke nogen e-mailadresser. Men slagteren, han har faktisk han har en e-mailadresse, og Hus og Have har faktisk 2 e-mailadresser. Og på den måde, så kan vi sådan, og jeg kan så gå ind og sige, jamen nu vil jeg da egentlig godt lave en ny til Hus og Have her, så de har fået en ny e-mailadresse, og det er Kurt fra Hus og Have, eller jo, sådan der var det vist, og .dk, og når jeg så har klikket der, så er den sådan gemt, og jeg kan gå ind i og se om min, hvad var det, e-mails, hvis jeg lige åbner e-mails, så kan vi rent faktisk også måske lige trykke opdater. Er der ikke nogen Kurt? Jo, Kurt her, nummer 7, er blevet tilføjet til vores e-mails tabel, og den har ganske rigtigt det rigtige kunde-ID. Så på den måde, så kan jeg nemt gå ind og tilpasse, eller både se, hvad de har e-mails, men jeg kan også lynhurtigt fjerne e-mails eller lave dem om. Det var så den ene, så går vi lige over i designvisning igen. Og nu vil vi egentlig godt have en ny undertabel ind, fordi at vi skal jo også kunne se vores telefoner. Så jeg sætter den her. Og igen, eksisterende tabeller, ja tak, vi tager den næste. Og i denne gang vil vi ikke have e-mails, der vil vi have telefoner. Og jeg vil gerne kunne se telefonen bare, sådan der, og siger næste. Vis telefoner for hver post via henhold af kunde-ID. Yes, igen, rigtig fint. Udfør. Så, og hvis vi går over i visning igen, så kan vi se telefonerne, der er tilhørende den her kunde i Port AS. De har 2 telefoner, ikke nogen e-mails. Og igen kan vi gå videre. Slagter Hansen har også 2 telefonnumre. Vi kan godt se, at det bliver lidt svært at sådan se, hvad det egentlig er, der sker her. Så jeg tror lige, at vi går hen, og så går over i layout-visning igen. Og det er altså lidt svært i det her Access at få det til at blive rigtig pænt. Men jeg kan jo lige forøge størrelsen lidt her, og så måske give mig lidt mere plads til at se, hvad fanden der egentlig foregår inde i den der tabel. Og så kan vi lige prøve at se, hvordan det ser ud. Det gav mig lidt mere plads. Måske er det ikke nødvendigt, at de er så brede egentlig. Men ja, det kunne vi måske godt lige lave lidt om på. Så skal vi lige markere den der, og siger, at den behøver sgu ikke at være bredere end det der, og den der behøver egentlig heller ikke at være bredere end det der. Og så
kunne vi måske også ændre det til bare e-mails. Sådan der, og telefoner. Der. Sådan der. Og så lad os prøve en gang at se. Design. Ja. Og vis. Og så ser det sådan der ud. Man kunne godt sådan begynde at finpudse lidt på det, men det ændrer ikke på, at på den her måde kan vi lynhurtigt gå ind i vores kunder. Vi kan oprette nye kunder. Hvis vi går herhen, og så siger jeg, nu opretter jeg en ny kunde, og det kunne så være Kurts sokker, EPS eller et eller andet. Og vi kan tage et postnummer, det kunne så være 4700. Og så kommer næstet automatisk, kan I se, fordi at vi har koblet de to tabeller sammen. Og Kurt Sokker skal selvfølgelig have en e-mailadresse, og det kunne så være kurtsocks.dk. Og så kunne vi lige give ham et telefonnummer også, som kunne være bla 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 bla. Lad os tænke der, en til. Yes, og så er det sådan set gemt, og vi kan gå ind og sige e-mails. Nogle gange så går det ikke så stærkt, der skal man lige trykke opdatere alle, så bliver det registreret. Her er det Kurt hos Kurt Socks, og vi har en kunde. Lad os engang, har vi fået kunderegistrering. Kurt Sokker APS, det har vi sørme. Og på den måde så gør det jo væsentligt nemmere at håndtere de her data og nemmere at overskue. Vi skal nu til at snakke lidt om referentiel integritet. Fordi hvad nu hvis at vi har nogle kunder her, og vi har nogle e-mails, og vi har nogle telefonnumre. Hvad vil der ske, hvis jeg nu sletter en kunde? Hvis jeg nu for eksempel sletter slagteren her nummer 2, hvad vil der så ske? Så har vi jo lige pludselig over i de andre tabeller nogle e-mails, som passer til den kunde, som refererer over til den kunde. Og dem kan vi jo lige pludselig, de har lige pludselig ikke en kunde, som de hører til, og derfor vil de så ligge i og flyde lidt i vores system, og det er det, man kalder forældreløse data eller orphans, og det kan være rigtig slemt at have det til at ligge i vores database, en hel masse data, som vi ikke rigtig ved, hvor hører til henne. Og det er her referentiel integritet kommer ind i spillet. Det er her, vi kan sikre os, at for eksempel, at man ikke kan slette en kunde, hvis der er nogle data, som henviser til eller refererer til den kunde, eller relaterer til den kunde. Og så vil man først kunne slette kunden, når man ikke længere har data, der relaterer til. Og der, hvor vi sådan styrer de her relationer, og de her, eller integritet i referencerne, er inde under databaseværktøjer, igen inde i relationer, og det er på selve relationerne, at vi skal styre den her integritet. Og hvis vi nu for eksempel tager denne her imellem telefon og kunde, og dobbeltklikker på den, så kan vi se det, der står hernede. Der er et hak i, man kan sige gennemtving referentiel integritet. Alene det ved at sætte hakket her og trykke gem. Nu har vi den lige åben, så vi siger OK, og så siger vi lige annullér, og så lukker vi lige alle de her sådan der. Så kan vi måske komme til at arbejde med det. Og vi prøver at gennemtvinge referentiel integritet og siger OK, og jeg gør det også på e-mails, og gennemtvinge referentiel integritet og siger OK. Nu kan vi så prøve, og jeg gemmer også lige mine relationer her på, sådan, hvis vi nu prøver at gå ind i kunder for eksempel, og så siger vi, nu vil vi godt slette slagteren. Væk med slagteren, slet post. Så får vi en fejl. Posten kan ikke slettes eller ændres, fordi tabellen telefoner indeholder relaterede poster. Det vil sige, at Access går nu herind og kigger på, hey,
Det kan ikke nytte noget, at du sletter den her, så skal du i hvert fald gå hen og slette telefonnummeret først, før jeg kan slette den her kunde, så at vi ikke får de her forældreløse data liggende og flyde i vores database. Okay, fint nok. Og ligeledes så siger jeg slet post her, det er det samme, tabellen, telefoner, bla bla, ok. Nå, jamen hvad nu hvis jeg tog denne her, der var vist en her, som hverken havde det ene eller det andet. Så hvis jeg går hen og siger slet post, du er nu ved at slette en post, og det kan jeg så godt, men det vil jeg så ikke lige nu, men det vil jeg godt kunne. Jeg får ikke den her fejl, fordi der er hverken noget telefonnummer eller e-mail, som er afhængig af den her post, så derfor vil jeg kunne slette den. Jeg vil ikke lige slette den lige nu, men det er sådan det, der betydes med, når vi sådan gennemtvinger referentiel integritet. Så er der lidt mere, vi kan gøre, fordi hvad nu, hvis vi kunne få access til at automatisk slette de relaterede poster for os? Og det kunne måske være en god idé, fordi at hvis vi sletter kunden, så er der jo ingen grund til at sidde og gemme på alle de data, vi har over i, med telefonnummer og e-mail, som vi har på kunden, hvis vi ikke kan have kunden mere. Så hvis vi nu kunne få den, eller access til at slette vores tilhørende data samtidig, og det er der rent faktisk et værktøj til. Vi går lige ind og åbner vores, det ved jeg ikke lige hvorfor, luk. Lad os se en gang. Der. Sådan der. Jeg fik ikke lige markeret den ordentligt. Vi har allerede sat hak i gennemtving referentiel integritet, men her kan vi rent faktisk også både kaskadevis opdatering af relaterede felter. Det er i det tilfælde af, at vi ændrer for eksempel vores kunde-ID, jamen så vil den automatisk ændre kunde-ID'et på alle de tilhørende tabeller, dem der er relateret til vores kunde. Men det vil ikke komme på tale, fordi vi har jo autonummereret data på, så det vil vi aldrig sådan gå ind og rette på. Men hvis vi nu for eksempel havde brugt et CPR-nummer eller lignende, som ikke er sådan autonummereret, jamen så vil den automatisk opdatere kunde-ID'et på telefonen her, det er den, jeg arbejder med, til at passe med det, jeg ændrer den til over i kunde-ID. Men det er jo ikke den, vi lige kigger på. Der er også en, der hedder kaskadevis sletning af relaterede poster. Den sætter vi hak i, og så siger vi OK. Og igen, vi skal lige have lukket OK. Vi skal lige have, lukker lige der, og så skal vi lige have lukket kunder, før vi kan begynde at arbejde med det. Prøv igen. Og vi siger kaskadevis sletning af relaterede poster, og siger OK. Det vil sige, at hver gang at vi sletter en kunde, så vil den også automatisk slette alle de relaterede poster herover i telefoner, og det samme vil vi egentlig også godt have, at den gør på mails. Kaskadevis, yes, og så siger vi OK, og så gemmer vi lige vores relationer her. Nu kan vi så prøve at gå over i vores kunder, og så kan vi så sige, nu skal jeg lige se, har vi nogen, jeg kan ikke huske, hvis vi lige tager vores kundeforespørgsel. Vi har Slagter Hansen her, eller ja, Slagter Hansen her. Hvis vi nu sletter ham, så burde der i hvert fald slettes 2 telefonnumre over for vores rækker af. Så hvis vi går over i kunder, der, og siger marker den der slagteren, og siger slet post, og der angiver, altså relationer, der angiver overlappende sletning med medfører en poster i denne tabel, sammen med relaterede poster i de relaterede tabeller, vil blive slettet. Er du sikker på? Ja, det er jeg. Bum, færdig med det, og så kan vi jo gå over i vores e-mails og se, jamen har vi noget på vores slagter? Nej, vi har ikke noget på vores slagter mere. Har vi nogle telefonnumre til kunde 2? Nej, de er også væk. Og hvis vi tager vores kundeforespørgsel, kan vi se, at slette, og det står der indtil vi lige gør det, at vi lige går hjem, og så siger vi opdater alle. Og på den måde så kan vi se, at så kan vi sikre, at vi ikke vi ikke får de her forældreløse data, som bare ligger og svømmer rundt og fylder op i vores database.